og så skal den her nok have lidt, for den kommer. Ja, så kommer den. Vi vil gerne have tag på huset inden vinteren, så vi er travlt. René fra Peri er kommet for at forklare, hvordan vi kan bruge periformene til at understøtte det støbte tag. Og så er det jo så bare, nu hænger I den næste plade op her, ikke også? Ja. Altså selv hænger den op sådan her, så den hænger. Ja. Vipper den op, ja. Så sætter du den støtdag ind under, og det er støtdag ind under. Ja. Så op med den næste, støtten ind under, støtten ind under. Ja. Det er faktisk et ret smart system, vi har fået lavet. Ja, det er til det der. Ja. Det er det. Det er helt genialt, altså. Men det er jo det her. Jeg har fået sådan et crush på tyske ingeniører, ikke? Ja, det er det. Og så du har 25 kilo overhovedet. Hvis nogen kigger i mange andre systemer, så vejer de 40-50 kilo, de kan sætte der. Ja, men det er kun Victor, der kan bære 25 kilo overhovedet. Ja, det tager bare ved at være sin anden her. Så lige på, væk. Sådan. Nu fandt den ind. Yes, nu er den i. Hvad er det i? Nu skal vi lige have hjælpepinden. Peris ingeniør har lavet en tegning over, hvilke former vi skal bruge hvor. Alt sammen for at formenes aftryk på loftet bliver symmetrisk i rummene. Men vi har truffet en anden beslutning. 90. Ja. Og så er der en 60'er. Glem det, Thomas. Vi laver lige om på det der. Efter at tegningerne blev lavet, besluttede vi nemlig at investere i en bunke 2 kvadratmeter store støbeplader, som skal ligge oven på periformene. En beslutning, der gør byggeprocessen en del lettere og resultatet langt flottere. Til gengæld koster det så 15.000 kroner ekstra i plader. For at gøre nemmere, så lige at sende en 60'er op her, eller en 90'er, og en 60'er herover. Så får du et åbent hul herover til sidst. Og det kan du så sætte... Der bruger du en af de der udledningsstykker der, som der er nogen med til, plus en GT-drager. Inden for enden, altså en trædrager. Inden René kører igen, får jeg lige en sikkerhedsreprimande. Jeg er nemlig kommet til at stille et af støttebenene op af væggen. Det der, det gør man heller aldrig. Sæt aldrig ben op af væggen sådan der. Nej, men ligger hvad sker der, når du sætter dig ned her for at tage en hammer? Så glider den der ned, så slår den dig i nakken, og så er den død. Og rammer den dit hoved, så sker jo ikke det hele vildt. Hvad er, hvis den rammer benen, jo? Ja, det er klart. Så kan vi bruge den nu. Ej, aldrig stille dig op af væggen sådan der. Især ikke noget af dem her, nu bedte nogen på forstanden, når det er sådan. Ej, de er tunge nok. Aldrig sælte nogen. Ikke løst op ad væggen. Det vil de aldrig gøre. Så stiller du ind i hjørnet. Ja, de står inde i hjørnet, dem der. Ja, det er godt nok. Det er også fair nok. Du kan godt se, den vælter ned over på dig. Og så skal vi have hjelme på. Yes. Yes.